En vejrudsigt på en dag, hvor et lavtryk er på vej over landet. Der er skyer, der er regn, der er kølig luft her. Det er lidt mildere luft mod syd og sydøst. Og det betyder altså, at vi får en formiddag. Jeg kan se, du er geografilærer, ikke? Hvor fanden er Herning? Vis mig det på dit Det her, kort, ikke? du, vi skal have de her to ud. Vi skal have de her to ud. Det gælder både dig, og det gælder dig. Hvor fanden er Herning, siger jeg til dig? Hvad siger du? Du skal bare ud. Du skal ud. Du skal ud, og det gælder også dig. Ud med jer. Kom nu. Fuck ham op! Du skal ud, siger jeg. Fuck ham op! Fuck ham op! Ud. Fyld den klasse der! Fyld den fucking klasse der, mand! Hvad fanden er det lort her, mand? Find nu fucking Herning på det kort, mand. Man kan ikke se det for skyerne. Ja, men så vift dem væk, eller et eller andet, ikke? Hvad fanden er det her? Det er vejrudsigten. Og se, vi er på tv. Okay. Kommer noget jævn vind hernede sydfra, og der er noget opholdsvejr her. Ja, men find Herning, ikke? Ej, nu må I kræfte. Hvem gjorde det der, ikke? Hvem fanden gjorde det der, mand? Det er femdøgnsprognose. Så folk skal vide, om de skal have paraply med i morgen. Skal jeg give dem en 5-årsprognose, okay? Det er Danmark, ikke? Lortevejr, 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 lortevejr og lortevejr med skyer på. Tak for i aften, ikke? Vi har et fucking Herning at fylde, ikke? Kom nu, Johnny! Johnny, kom nu!